Hej og velkommen til min video. Det er WSN's her. I dag der har jeg samlet en masse af mine rigtig gode gutter fra min Twitch community og fra rigtig mange af dem jeg snakker med normalt. Og vi har valgt at vi vil gerne spille nogle Among Us games i dag. Og det har jeg valgt at optage, så jeg kunne lægge noget fed content ud for jer. Og hvis I virkelig gerne vil se noget fed content og en fed dag, og I gerne vil se mere til mig, så er det inde på min Twitch kanal W_Sense. Der kommer til at være link nede i beskrivelsen. Men i hvert fald, så vil jeg sige, her kommer de fede games med nogle Among Us games. Hyg jer. Okay, så chat. Så nu, der spiller vi Among Us med alle gutterne. Og nu skal vi lige, vi sætter en... Jeg vil gerne sætte trackeren for ham. Lige nu, Det er Voxy, gutter. Det er Voxy movet. Den står på tasken. Lad mig snakke, jeg har reportet. Er jeg på mute? nej, du er ikke med. Nej. Okay. I toppen, ikke på keys, men den anden. I skal være inde i gruppen, fordi vi sidder 5. Nej, jeg stod og kiggede på den. Jeg kan ikke se Voxy, ikke også? Og så lige pludselig kommer den body. Og så kommer Voxy lige når der kommer det der, som er dræbt nu. Jamen, jeg kunne ikke engang se, hvad fanden der skete. Altså, jeg stod lidt bare ude fra den. Jeg synes, det er sgu jeg snakker. Ja, snak. Hvad hedder det? Jeg var ikke helt over på tasken. Det fandt jeg ud af, på grund af at jeg prøvede at trykke space, og jeg gad ikke at gå ind på tasken. Så mover jeg mig en lille smule, og så fucking dør jeg lidt af den. Hvad er chancen for det er lige nu, du gør det, så kommer rører der en body? Det ved jeg sgu da ikke. Det er bare lidt vildt. Og jeg står uden for den, Det kommer ikke. Men kan vi... Jeg står ikke inde i taggen. Jeg står ikke inde i stacken. Hvem står ellers? Der er nogen. Lad os lige tage, hvem der er inde i stakken. Hvem er inde i stakken? Vi skal lige få at vide, hvem der er inde i stakken. Benny Jumps! Ja, jeg er ikke inde i stakken. Nu tror jeg, der Nej, jeg var ikke inde i stakken, fordi jeg blev oppe. For jeg har begge etager. Jeg har den der, hvor man skal flytte de der rumme helt noget med. Og så har jeg nøglen, så jeg er ikke i stakken. Hvad siger du, Liam? Bubi, Hvad siger var der andre, der rykkede dig? Nej, det var kun Voxy, jeg så rykkede sig. Så er det jo Voxy. Maja Sens, jeg står sådan lidt længere nede. Jeg står i hvert fald Åh, ikke. jeg ved ikke, Altså, hvad jeg stod i Sens hvert står fald. ikke inde i den. Jeg stod Og jeg lige stod heller under ikke den. inde i den. Jeg stod lige under den, og så lige pludselig popper der bare en report-knap op. Ja, så reporter jeg bare eneste. Jeg siger bare, jeg er næsten 100 på det Voxy. Og vi kan godt stemme, fordi vi er kun 14. Men hvor mange imposters var vi Så egentlig? godt. 3, vi er 3. Men gutter, er vi 100% sikre på, at Voxy, det er ham? Nej, vi Det er kom- jo ikke sikre på det. Jeg har hørt alle de gange, du har sagt. Men helt ærligt, vi kan også bare sige, at så kan vi bare, hvis jeg kommer og kigge, hvor der ud bagefter. Ja, det er rigtigt nok. Altså, jeg skipper. Der er mange, der har votet ham alligevel. Det dårlige er, hvis vi voter ham ud, det er, at vi ikke kan se, hvis han er. Hvis det var, så vil vi også, det er ham, der er mand, Jeg der vil skip eller vote Voxy. Hvis det er Voxy, gør det også flex. Så vote Voxy, eller vote KFC Lover. Hallo, KFC lover. Orange han laver ikke keys. Hvem er orange? Jeg har lige fejlet. Det er Carter Watt. Gutter, jeg har lige tabt GG. Vi har jo ikke Bare tabt, kom med. vi har bare mistet en. Hvis du var crewmate. Jeg hørte din sidste sige, det kunne godt være sendt. Igen her. Møllin og Zoe. Hvad er der mening? Jeg tror, hvis mig og Flaxo vi bare holder lidt sammen, så tror jeg sådan set det går inden der. Okay. Jeg står på Vitals, og jeg var sammen med Notso i starten af runden, der var lyset gik, det kan han vouch på. Og så endelig hun løb også forbi mig 2-3 gange, mens jeg stod på Vitals. Så går jeg lige hurtigt ud af den, for jeg skal tage lidt væk. Og så tænker jeg kigger lige sidste gang. Så kigger jeg, så ser jeg KFC løber død, og han har været død omkring 15 sekunder. Så løber jeg ned i admin for at se, hvor det er. Og så løber jeg ned i weapons, og så ligger han i døren af weapons. Og må jeg lige sige en ting? Jeg startede med at gå ind og fikse lyset. Og så bagefter gik jeg op og lavede mine nøgler, som jeg glemte at gøre i sidste runde. Og så bagefter så går jeg hen i venstre side, tæt ved Cam, sammen med Sens og 2 andre, som jeg ikke Altså, må jeg sige noget her? Altså, mig og Laxo, eller mig og Flaxo, vi går sammen hele vejen fra admin, hele vejen op til, vi var oppe i Library hurtigt, der så vi Pi
Rufflet. Jeg ved ikke, hvem det er, men Jeg og ved så ikke, går om jeg så der. Men så går vi op Altså- i, hvad hedder det, der hvor du starter i dropship. Og så går vi over i Electric bagefter, og så er vi derovre lige nu. Hvor var Så, det henne igen? så han kan, Den han står kan ikke i have lavet det. døren at komme, eller døren med weapons. Så Okay. jeg kan i hvert fald Okay. confirm, Lommi. Flaxo har ikke lavet det her lige, men det... Og han har været død i omkring 20 sekunder. Lommi. 15 sekunder 20. Hvad? Det kan Lommi. Kan man godt vente for communication op til storage? Hvor kom det storage? Der er ikke Ja. nogen... Der, Jo, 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 der er en, lige der er en ude foran. under. Lige ude foran. Okay, hvad nu hvis det er weapons til communication til storage? Der er jo en imellem. du har Der er jo ret, en i, hvad det hedder, lige ude foran comms. Den kan gå hen til storage. Ja, Og så den der er i admin. Må jeg lige... Så kunne Bubi. det, ja, okay, jeg siger det ikke, at det er ham, men så kunne det godt være gul. Må jeg godt lige spørge dig om, når der er noget grøn? Altså 2 grønne. Ja, Mig? Bubi. Ja, Der er ja, det må jeg gerne. Det er fordi... du har reportet det her lige. Ja. Så du overhovedet nogen, som er omkring? NH, han, altså i starten af runden, der laver, hvad det her Nosso i. Jamen, Hvad jeg det her spørger dig, download, lige ved siden af mig. de sidste 15 sekunder. Hvis du siger død, hvis lige havde været død i NH, 15 sekunder. det kunne Ja, have været ja. NH, der løb forbi mig. Nej, jeg løb Han op løb hen til højre, venstre. og jeg løb op højre efter Lommi, som der gik op og medscannede op i laboratory, så jeg er hele vejen derover. Lommi, kan Jeg du kunne ikke confirm nå det? ind Jamen, op. hvordan kunne du så... Men mate, i starten af Nej, runden... prøv at Bubi. Lommi, kan du confirm det? Ja, Lommi han er oppe ved medscanner, jeg var oppe og Hvad er det Lommi snak endnu? Eller lige over snak? Kunne der være 20 sekunder? Det var 15 Ja, ja. Jeg så dig oppe i oppe i midtbag. Jamen, så har jeg bare min confirm på, at det er den samme, der har reportet to gange nu. Jeg ved godt, det er weird. Men NH, han løb venstre der, hvor det var i office, så løb han fordi- Nej, venstre. jeg løb ikke ud. Nej, fordi jeg løb han er lige blevet Check confirmed. Han er lige blevet confirmed. Gutter, hvis jeg dør, Ej, så hvor er det er det på grund af crazy. VM. Gutter. Det er faktisk wild, at jeg blev votet ud for ingenting. Gutter, hvis jeg dør, så er det på grund af VM. Altså, Ja. Bubi, du har været så også med. Really. Ja, jeg ved... Jeg må skulle sige sorry, men det er the game. Det er desværre bare the game. Nej. Og nu vækker jeg bare så også, fordi jeg stod her i 15 sekunder. Der er simpelthen lukket dør. Bristol, lav lige din CS, bare lige. Der gerne vil, vi har nogle stykker, der gerne vil spille med, så vi Jeg er i gang med at droppe en bunny bomb. Hvordan? Gutter. Oh my god. Hold Oh da my kæft. god. Gutter. Jeg vil lige sige, at jeg tror nærmest 99% sikker på, at det er ham, der er VM. Fordi at han laver download i Office. Hvad hedder det nu? Og så, det tager ham sådan cirka. Laver jeg download i Office? Siden hvornår har jeg lavet download i Office? Hvor lang tid var det tog ham, sorry? Det tog ham 8 sekunder om. Jamen, det tager mindst 10 sekunder. Det tager 10 11 sekunder. Det tager 10 Hvornår sekunder har jeg lavet download. download? Ja. Jeg har ikke lavet Bare download, sagt, jeg har ikke lavet selvfølgelig en task. sent. Upload eller down... Nej, Ja, har du ikke lavet nogen task? Jamen, så Nej, ud det med er ham. en task, mate. Hvis du ikke har lavet en task, så kan det... Nej, mate, du går rundt til alle mulige døre og alt muligt og siger sådan... Hvordan åbner man dørene? Mate, du Ja. skal trykke E Nej, eller hvis ikke- fucking space, mate. Prøv at- Nej, mate, du laver ikke engang nogen tasks, mate. Hvis du ikke laver tasks, så er du også ubrugelig som crewmate. Så kan det være lige meget. Det er sens. Og jeg skal lige sige, der skal lige sige squattet, Ja, kom Men med det er for sent, det er for sent nu. Så det er W-Sense, så er det Nosui, og så er det Carter Weed. Nej, ikke Carter Weed. ikke mig. Nej, så du er ikke Suli. Jeg mener, kom ikke bid. Ved du hvad, jeg tror han har sagt dem, som der ikke er det. Ja, sjov Sense. Sjov. Nå, men prøv at, altså, jeg kan i hvert fald sige så meget. Jeg var over i Coms. Jeg løb fra Coms, så løb jeg ned i Boiler Room, og så er jeg oppe i O2 og på vej op i Security. Og så hvorfor vil du så få mig Gutter, lad nu fucking Symix tale, altså. Gutter. Det var mig, ja, den var, det, Hvordan tjekker jeg for en det er taske? tæt ved laboratory. Tæt Du ved trykker tab, mate. Du trykker tab. Nå, men jeg har ikke. Der er runde cirkler over det hele. Men er vi ikke enige med, at vi har fået vokset som en første rat? Så vi har vel også VM med som en poster nu. Jamen, så har vi en tilbage. Vi kan...
prøv at det er virkelig også lort, det der. Altså prøv at de sidder lidt bare for at gå rundt. Det er så åndssvagt, altså de kan ikke finde ud af det. Ej, ham her, han er seriøs. Min stemme, den går på broen lige nu. Der mener jeg. Tjek. Hvis jeg kommer ned i kamp, så er der en, der er død, så ved jeg det ham. Hvor er det? Hvor var det, tror du lige? Body, den er lige ved siden, eller der, hvor Hvorfor der er 16 nu? er... Hvem er Der, der hvor lige? man fikser communications, der var bodyen. Men er der 17 herinde? 16 herinde? Hvad er der 16? Og jeg kigger dem. Det er fordi, at Mads skulle lige sige noget til Yellow Quiz, og han skulle begynde at lave en task. Og så var der nogen, der joinede imens. Altså, jeg har en jeg vil gerne lige spørge sådan, hvad er det nu, og hvem var det? Max Muxson. Hvad har du nu været nede i Specimen, du lavede? Jeg lavede den der, hvor man skal sætte det der dødningehoved og det der plads i den der æske. Jeg har en, jeg gerne vil smide. Jeg har en, der er lidt sås. Ja, jeg har en lille smule sås på, og det er broen. For mig. Fordi at du løb hele vejen, altså ned fra O2, hele vejen op igennem Electric, hele vejen over i Laboratory. Jeg har ikke været i O2. Nej, ikke op i O2, men igennem lige til højre for O2, ud af Electric. Nej, vi løb sammen fra Office, hele vejen op til Electric, og så løb vi hele vejen over til Laboratory, og du løb ned i Specimen, og du har ikke lavet nogen tasks hele turen. Jeg har ikke været nede i Specimen. Jo, det har du så, fordi du gik ned i Specimen, det er jeg helt sikker på. Nej, jeg gik fra Laboratory lige ned på vej ned mod Specimen. Hvis jeg husker, at jeg lige har lavet det Nej, fordi jeg... Så er de der samples, de lavede, så jeg gik hurtigt op igen. Nej, fordi hurtigt klar, så kommer jeg til at vælge den forkerte, og så nu nej, fordi at døren til Specimen, den åbnede, og du gik derned. Nej, fordi det var ham der var en anden dernede, der er lige for mig. Han gik lige ud af den også. Nej, fordi så har I været inde i den, så må du have været inde i den, og så... Nej, fordi så du har været gået ned, og han har været kommet ud. Du ved ikke engang selv, hvad du tror, nu får du mig til at få skyld. Du ved ikke engang, hvad du prøver at sige selv nu. Fordi du gik hele turen for ikke at lave nogen tasks. Jeg var ikke nede i Specimen, så jeg ved ikke, hvad du snakker om. Altså, jeg gik ned i Specimen for at tjekke, om der lagde lige, fordi det kunne du godt, jeg var ikke dernede. Det var det Muxen, der var nede i Specimen. Nej, jeg var dernede sammen, og så gik jeg op igen, fordi jeg kiggede på tab, at jeg havde en task op i Laboratory igen, eller Laboratory. Og så kommer Orange derned. Og Toge, sorry, ikke lige så Orange? Velkommen til. Eller Cartawid. Ja, jeg gik derned. Men kan du hvor kildet overhovedet? Jeg fik ikke med. Det er der, hvor man fikser communications. Så ligger comic i det. Altså, har vi nogen, broen her var størst i hvert fald. Det kunne jeg i hvert fald høre forstændigt i hvert fald. Har vi andre? Altså, jeg tænker, vi skipper den her, for der er ikke rigtig nogen, der har noget information her. En imposter, hvis dem. En eller to. Altså, forhåbentlig en. Forhåbentlig en. Ja, jeg glemte at vote, hedder det. Eller skip. My fault, guys. Ja, godt for dig. Du kan bare husk at se med igen. Så skal den lige nok komme tilbage. Tak. Nu skal jeg op Laboratory. Og lige nu sidder jeg virkelig bare og giver min bed til, at jeg kun en imposter. Hvis der er to, så er det fucked. Så er det virkelig bare... Hold nu det, chat! Hold nu det! Sends med Bird Imposter! Sends Bird Imposter! Sends Bird Imposter! W-send! Sådan send! W-send! Du kan join nu, mate. Du kan join. Send, Kevin. Det er mig. Du kan join nu. Det er Black nu. Du kan join nu, Vigge. Hvor dårligt, vi kan dræbe Nulligo. Altså, hvad fuck? Jeg tænkte lige, Flaxo, hvorfor laver du ikke nogen reaktion? Og så sidder jeg og tænker, nah. Det er sgu hygge. Nu har jeg begge to, så...
Statusafdeling. Download. Endnu han er her overvist. Hvor buddy? Det er security og Voxy løber ud derfra, hvor at Lomi han er død ind i security for cams. Så kommer Voxy løbende ud. Hvor er du sikker på det? Nå nej, fordi NH løb du hele vejen ind i security? Ja, jeg løb ind i security. Okay, fordi... Jeg tror det er Voxy. Du stoppede ved den der download. Ja, fordi jeg skulle i gang med download. Ja, men du så Voxy løbe ud, ikke? Nej, jeg så ikke Voxy løbe ud. Men Voxy løb ud, han løb lige mod os hele vejen ud. Jamen, du løb derfra. Jeg kiggede ikke ned i cams. Jeg kunne ikke se ned i cams. Jeg vil bare lige sige en ting. Der hvor du kommer fra, der er en, der død. Efter I lige er klar. Okay, gutter. Kæmpe klart, hvem er du? Det er mig! Skal vi snakke om, du tog 8 sekunder eller sådan noget om at lave din download, når jeg tog 12? Ja, stemmer ud, gamle, så stemmer ud, altså. Nej, jeg synes bare, det er mærkeligt. Det tager 10 sekunder. Du kræfter. Må lige spørge noget, Ja, men der er jo også... Hvor mange poster så? Der er 3. Ellers så kommer Voxy ned på Aarhus. Men jeg siger bare, jeg står inde i Sakker lige nu, inde på døren, inde ved Aarhus. Jeg står i døren, jeg står lige inde i Sakker. Jeg vil lige sige ham. Det lyder ikke. Hvem er det, der snakker? Altså, jeg stemmer Voxy her. Jeg stemmer Voxy. Hvorfor det er mig? Fordi du ikke lavede keys. Jo, jeg var den første, der lavede keys. Nej, det Jo, skulle jeg du var bare. den første op med keys. Okay, vote med mindre mangler. Rasmus, så er du... Bare mute, gutter. Jeg lige votet en crewmate. Har I begge to bare siddet der, eller hvad Rasmus og jeg så? Har I bare begge to været her hele streamen? Men ja, det har fandme været hyggekontent i dag. Ja, det kan noget. Vi kan lade være med. Hvorfor skal vi ned? Det er lige meget. Det er fint. Okay, jeg siger... Fandt ved midt. Okay, jeg siger bare lige... Jeg var på camps. Så ser jeg sort stå på Vejle, så tænker jeg, okay... Der er ikke så meget at se på lige nu, fordi at jeg har lige fikset light, så tænker jeg... Jeg går også bare ned på Vejles. Så kommer jeg derned, så står jeg sammen med sort noget tid. Måske sådan 5-10 sekunder. Så ser vi blå og død, så løber jeg rundt i noget tid og prøver at finde ham. Og så ligger han under døren, når man kommer ind der til Boiler Room og O2, jeg er under der. Ja, der står 2 op i O2 lige nu. Det er lidt weird. Ja, fordi altså, jeg står på admin table lige nu. Jeg har lige set 2 stå i O2. Og der kan sagt... Ja. Er der en anden ven? Så jeg vil gerne høre, hvilke 2 der står i O2 lige nu. Det er der ikke nogen, der kommer til at confirm jo. Altså, jeg står ved siden af O2. Jeg tror lidt, det er givet. Jeg står sammen med ham der også. Ja, altså, hvis I andre kan fortælle mig, hvor I er henne, så ved vi, hvilke 2 der står altså sidst. Jeg står lige da du... Det er også lidt, altså weapons, du... Så ved den der gang lige det der i højre hjørne, og løser ledningerne. Så det kan Der er Evil Voxy. Men jeg tror Voxy var rigtig siden, at der er kun en, der er død. Ja, det Jeg tror, der er 3. Det skal vi ikke lige... Det skal vi ikke sige. Så næste gang, så er der bare 5 kills. Tak, shit. Og så er vi færdige. Ja, det er rigtigt nok. Det er rigtigt nok. Men hvis vi alle sammen ved, hvor vi har stået henne, er der så 2, vi ikke ved, hvor vi har stået henne? Altså, vi kan vel starte fra en side af. Altså, Saga, hvor har du været henne? Jeg ved ikke, hvor jeg er. Lige nu der er ved siden af det her laboratory et eller andet. Over højre. Er du i laboratoriet lige nu? Fordi der er en i laboratoriet. Der er en i laboratoriet. Jeg kan lave en eller anden taskforce i det sådan nogle måneder. Jeg kan ikke finde ud af. Ja, så er du oppe i laboratoriet. Du er oppe. Der er en derinde. Ja, med den ene side lige løbet ud. Ja. Men der er i hvert fald en der, så var der en i weapons, så jeg. Så var der 2 i O2, så var der en i storage, hvis jeg ikke tager helt fejl. Og så var der en i security. Jeg skyder på Osvald. Ja, jeg er faktisk klar. Jeg skyder på det. Jeg er klar. Hvorfor ryger jeg, bro? Hvad? Du har ikke sagt en skid. Jeg spurgte dig, Du sagde, du var lige siden af O2. Jeg sagde, jeg var lige ved siden af O2 på det der højre hjørne ved gangen og fik sledningerne. Jamen, så kan du også have lavet lyden.
Så kan du også have lavet det. Også hvad det er crazy. Så kunne du lige så godt have lavet det som vi. Også hvad der Jeppe. Også hvad det er altså også crazy, mate. Vi got Brian Boys. Man må blive bedre nu om dagen. Men altså, så må den anden jo være den anden, der stod deroppe. Falki, tak for follow. Men ja, tak for det follow, Falki. Håber du også en fantastisk dag. Og håber du vil være med til at hygge med lidt Among Us. Det er det, vi laver her til aften. Kan man join? Ja, du kan join. Men vi ligger med en runde. Ja. Du er lige på toilet, for lige ved det. Hvor var de? Hvem har du fundet af dem? Det ved jeg sgu ikke engang, det... Okay. Var der ikke, er der ikke kun et kill? Ej, hvad er dumt? Er der ikke kun et kill den her runde? Nej, der er to. Altså, jeg vil i hvert fald gerne, jeg vil gerne confirm, eller jeg clear NH. Jeg clear NH. Mig Sens, vi har været sammen i det spil, jeg gik bare ned til det der Anke Og så eller Ro. plus Sens, jeg så Sens slå McBait, jeg så Sens slå McBait. Nå, ja, hvem var det? Hvem var det? Det var... Hvor ligger Lid? Ja, det var Miklo. Mig og Miklo. Hvor ligger livet henne dog? Det ligger, I ved godt, det er ude, altså når man går ind i laboratory, så er det jo Ja, vi kæmpe spiller stor. 3 imposters. Det er ude på noget, som der ikke hedder noget. Altså, jeg er oppe på højre, der løber jeg ned for laboratory, altså ned i det der baderum, og så ned, der jeg går ned, der kommer, jeg ved ikke, hvad han der KSC, der løber op i laboratory, efter jeg kommer ned. Og jeg vil bare gerne lige sige en ting der også. Jeg har lige set Sens og ende hernede i Boiler Room. Så lige nu du står på Communication sammen med KFC for at lave den her ting. Og jeg har lige set et åbent døren i Communications, hvem var det? Alright. Altså, jeg er inde i Communications lige nu. Ja, okay, så er det dig, der er lige. Ja, Prøv lige vent. Er KFC blevet set 2 steder, eller er han blevet set 1 sted? Står kæden lige foran koms? Det er lige foran. Ja, men jeg spørger jer. Jeg står i Communications. Altså, fordi jeg står top Boiler Room. Nej, jeg står på Communication ting. Jeg står på den her Coms ting. Ja, kan du se kæden? Kan du se kæden? Det tror jeg ved det. Jeg skal til at lave den. Jeg skal til at rulle den her ting, så det bliver normalt. Så der er ingen af jer, der har set kæden. Men altså, men gutter. Okay, tak. Men gutter, ved vi noget? Altså, Ved vi noget sådan? jeg ved, jeg ser noget KFC og Sens. Altså, jeg burde være fuldflyer for den her rundt på grund af mit. Men jeg ved, jeg ser Sens, jeg har sådan noget fucking grimt ud rundt om sig. Men vi kan bare skifte, fordi jeg tror Voxy var rigtig, fordi han kom for security. Ja, det er det. Så der skal dø stadigvæk 4 personer før en person er vundet. Der er i hvert fald 2, tror jeg. Så er der en, der er gået crazy. Skal vi så ikke også... Der burde jo stadig være 2. Hvad mindre Osvald var rigtig, men jeg tror ikke, vi skød bare sådan random. Nej, det er jo 2 dobbeltkills endnu, hvis de er 2. Fordi at Osvald og Voxy, det burde... En af dem i hvert fald. Voxy var nok rigtigt, fordi han kom derfra. Der kommer et shout, det gider en NH. Nej, NH er den ikke. Det der, det er faktisk... Jeg er faktisk klar på at smide sakke ud på grund af det der kald. Jeg er klar for at smide sakke ud. Skip. Oh my fucking god. Gutter, jeg er lige Bubi. Jeg lukker lige mit vindue. Ja, Det der, det er faktisk et crazy call. Det er et crazy call, det der. Ej, det call der, det er rigtig crazy. Så jeg smider tracker på dem. Let's go! Til mig, der snakker til dig, mand. Det var hverken mig eller Voxy. Men så ved vi jo hvordan. Ej, der var et eller andet galt. Der var et eller andet, ja. Kun 2 imposters, gutter. Kun 2 imposters. Nej. Vi er 11 med. Vi er 11. Også bare kun fået en mand, en teammate. Fuck. Jeg får det op. Jeg bliver kaldt ud nu. Ud med mig. Ja, det er jo lidt. Han går ned, trykker på knap og siger, sensoren han løber ned. Jeg ved det bare.
Og så er den med Det er Saga. Det er Saga. Hvorfor er det mig? Fordi det er så sjovt, mate. Alle laver keys med det samme. Så går du ned, fordi du må sidde og sove lidt. Så alle de går ned, så går du ned sammen med dem. Og så går der sådan 5 sekunder, så går du op og laver dem igen. Må jeg sige noget? Jeg går ned for at lede efter en ven, fordi jeg er ingeniør. Og så vil jeg vise jer alle sammen, at jeg hopper ned i ven. Og så ser jeg ikke nogen dernede. Jeg kender ikke, hvad behov skal op igen for at lave tasken. I dag, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, jeg har lidt travlt i Jeg løb lige ned til Electrical. Jeg var på vej ned i O2. Så går lyset ned, så jeg løber bare lige ind og laver lyset. Og så når jeg løber ud, så ligger bodyet der. Så det lå ikke ved at ind i Electrical. Men bare lige, jeg er helt sammen med Mikkel oppe i toppen med spotter hele gamet. Det har fandme været helt fantastisk. Jeg tror sgu ikke, det skal blive godt flaksen. Men jeg tænker, søndag kommer jeg nok først til at streame. Hvor er livet, sagde I? Eller fredag aften. Søndag eller fredag aften. Og jeg er ude ved den der. Eller i morgen. Jeg skal bare sidde der. Jeg står Jeg ved det ikke endnu. Jeg ved det ikke endnu. Stemmer vi den her også? Hun er sværere med dig, bare beskylde mig. Nej, altså, hvorfor er der 4 ord, der stemmer på mig? Altså, Send, spil efter mig. Nej, Saga, jeg tør sgu ikke løfte dig. Jo, kom så. Nå, NH, ja, kom. NH. Hvis du er den, så hopper du i nu. Hop i. NH, please. Hvis du er den, så hop i. NH. Det mener jeg. Hvis du er den, så hopper du i. Okay. NH. Jeg skal ikke stå dernede. Jeg skal ikke dø dernede. Jamen så kom. Så løber vi kraftigt med op og tager den. Du kan godt tjekke mig, der er ikke nogen dernede. Du troller så hårdt. NH, kom så. NH, hvis du dræber foran mig, så siger jeg det ikke. NH, hvis du dræber en foran mig, så tager jeg den, så lader den gå. Hvem to af der ser jeg hopper ud i den? Altså. Det er sendt. Ej, der var Ja, det er sendt. Hvem er Ej. Det der det. Det kan ikke være sendt. Det kan ikke være sendt der. Det kan ikke være sendt. NH, det der det. Det er ikke slippet hinanden. Nej, Jeg tror også, det er sendt. Jeg tror også, nej, hold din kæft. NH, det der er ikke godt. Det er sindssygt. Jeg tror også, det er sendt. Ej, hvis jeg bliver smidt ud den her runde, ikke? Så har jeg tabt. Det mener jeg faktisk på bogstaveligt talt. Jeg ved det ikke. I har tabt ud. Prøv hvis... I mister. Eller Sensa er jo allerede ude af væggen nemlig. Jo, I kan bare sige, hvem I er. Jeg har vundet. I skal bare dræbe. Stem dig selv. Nej, vi skal dræbe 3. Vi skal dræbe. Okay, det kan vi gerne. Vi skal dræbe. Jeg vil gerne dræbe. Ah, pis, mand. Undskyld, jeg skal dræbe. Ja. Jeg ser ikke det. Jeg har vundet. Jeg fik lige meget. Ups. Jo. Over til. Sæt hopper du i nøje hårdfag. Gideon, hvad vil du lave et forsvar her? Hvad er dit forsvar? Vent. Hvad siger du? Altså, der er kulturen først. Der er kulturen først. Snakker jeg? Skal Ja, det Jeg er sådan lidt væk. Jeg er sådan lidt væk. Ja, og der står jeg også sammen med Saka. Og du Sammen med Saka? Hvem dræber jeg? Saka. Jeg synes, man kan sige, at jeg har det. Jeg tror Loki, det er Magnus, sgu da. Jamen, så er det en selfie-kort på den her. Vent, hør. Det er jo Gideon og Kæmpegært. De prøver på Magnus, det er Gideon og Kæmpegært. Gideon og Kæmpegært. Det er ikke okay, det der Kæmpegært. Jeg har ikke en sejl i det. Gideon sagde det dig selv. Ja, okay, det er navnefrem. Det er navnefrem. Hvorfor er det mig? Det er jo sådan, jeg har ikke set dig. Så er det Kæmpegært, så er det Kæmpegært. Nej, det er mig. Hvem vågnede du? Magnus. Magnus.
Det er nemlig, det var kun dig og ham, der vundet, Magnus. GG's. Wow, ring, wow. Men i hvert fald, gutter. Tak fordi I så med. Jeg håber, I har nydt videoen. Og hvis I har set med indtil nu, så skriv konge i kommentaren, for så ved jeg, at I har set med. Og så vil jeg bare lige sige, hvis I gerne vil se mere af mig, så er det inde på min kanal. Inde på min Twitch-kanal, w_sense. Og der kan I altid finde mig. Og jeg håber, vi ses igen. See ya.